jeg helt generelt har altid været ret forsigtig som menneske. Som barn var jeg meget bange for alting. Hvad var du bange for, Mads? Jamen alt, altså rutsjebaner, mørke, høje lyde, Ole Testrup. I det der program, hvor han ødelagde cykler, kan I huske det? Trafikdængsen, kan I huske det program? Hvis man ikke har set Trafikdængsen, så var det sådan et børneprogram, der kørte for et par år siden, hvor altså Ole Testrup var klædt ud som sådan en form for nazist. Og så lå han inde i busken og holdt øje med alle børnene, de nu overholdt trafikreglerne, når de cyklede rundt på deres cykler. Og hvis ikke det gjorde, jeg siger jer, Ole, han kunne komme springende ud af den busk. Jeg turde ikke cykle nogen steder, i ren frygt for, at den Asie-Ole der, han kom hoppende, ikke? Og så også, jeg var fandme også bange for det her, for fyrværkeri nytårsaften. Det var bestemt ikke en af yndlingsdagene på mit år. Jeg frygtede altid det der moment på nytårsaften, hvor ens far og ens onkel bare havde drukket sig helt ned i en 4 hestes brænder, ikke? Altså sådan virkelig langt ned. Så langt ned, at de havde siddet og grinet af 90 års fødselsdag. Som var det bedste fjernsyn, der nogensinde var lavet, ikke? Og så bagefter så tog de en i hånden og sagde, kom Mads, nu går vi ud og sætter ild til noget. Jeg synes, det var frygteligt. Og så mødtes man ude på en villavej i et stormvejr, kun Danmark kan præstere, med alle andre fulde fædre og onkler og skræmte børn. Og så satte man bare ild til hele lortet. Jeg stod altid over i hjørnet og sådan, jeg tør ikke det her, far. Og min far, han var sådan en type, der gerne ville have Mads, han skulle springe ud i tingene og få lidt hår på brystet, så han var meget sådan, der sker ikke noget, Mads. Jeg sagde, jeg tør ikke det her, far. Han sagde, der sker ikke noget, Mads. Jeg sagde, jeg tør ikke det her, far. Han sagde, der sker ikke noget, Mads. Jeg sagde, jeg tør ikke det her, far. Han sagde, der sker ikke noget, Mads. Du har briller på. Ja, stod man der med de der plastikglas, mens man kunne høre ham sige, hvordan fanden er det nu egentlig, den her, den skal vinde. Jeg tør ikke det her, far. Der sker ikke noget, Mads. Jeg tør ikke det her, for der sker ikke noget, Mads. Du har også hjelm på. Det er en glimmerhat, far. Nu stopper du. Jeg tør ikke det her. Jeg tror kun, der var en dag, jeg frygtede mere end nytårsaften, da jeg var barn, og det var karameldagen. Kan I huske den? Fucking karameldagen, altså. Den der hyggelige dag, hvor alle 9. klasserne kom i deres skøre kostymer og delte karamel ud til alle de små søde elever. Kan I huske det? Det er meget lidt sådan, jeg husker den dag. Jeg husker lidt mere som sådan en Israel-Palæstina-koncept, hvor man bare skød løs efter små uskyldige sjæle. Altså, det var jo en frygtelig dag fra ende til anden, ikke? Og det startede jo bare om morgenen med, at man mødte ind i skolen helt rystende nervøs, fordi man vidste godt, hvad det var, der skulle til at ske. Og så begyndte karameldagen. Men man kunne høre den der march af 9. klasser komme, ikke? Den der march med deres kampråb, 9. A, 9. A, 9. A, og deres spothorn, bot, kom tættere og tættere på. Det var meget sådan, og så trådte de ind ad døren og tyrede karameller. Jeg ved ikke, om I kan huske, hvor pænt fucking hårdt. Sådan en Big Ben karamel. Den kunne ramme en lige i skallen. Det var pænt fucking hårdt. Jeg så engang en sidekammerat miste et øje under karameldagen. Altså, det var uhyggelige scener, der var på den dag. Jeg siger bare, i dag vi har snakket om, hvor mange og hvilke våben vi skal sende til Ukraine. Jeg har et forslag. For lige snakket med Rune fra 9. C. Altså, han havde sådan nogle helt specielle Big Ben karameller. Han lige havde haft frosset ned nu, inden han dukkede op. Snak lige med ham, jeg tror, det vil hjælpe på det. Ja, I må give mig seriøst, det var nogle absurde scener, der nogle gange var på de der karameller. Også fordi i sådan noget 0. klasse, ikke? Da man aldrig havde prøvet det før, da man ikke helt var med på det der koncept, jamen der var det jo bare en store helte og idoler, der kom og skød en ned, ikke? Jamen man kunne se sådan en helt glad 0. klasse være helt lyst op i ansigtet af glæde hver år. Løbe igennem skolegården, sådan helt vildt glad. Spider-Man! Spider-Man! Jeg tror, at 3. klasse, det var det år, hvor jeg er allermest bange for karameldagen. Men det var fordi, der kom en 9. klasse klædt ud som Ole Testrup. Hold kæft!